Ladies and gentlemen, ham der, ikke? Han skal bare stoppe med at kigge på mig. Stop med at kigge på mig. Okay, kig på mig, jeg er din ansatte. Men også stop med at kigge på mig. Ham der, han skal virkelig have det på den måde, ellers så fatter han det ikke rigtigt. Det er min kassedame. Han har ikke noget navn lige nu. Han er no name, for jeg vil ikke værdige ham den oplevelse, han rent faktisk har et navn og betyder noget i min bæks. Det gør han ikke, man. Jeg skal bare holde din kæft. Nå, men velkommen til. Hold din kæft, man. Sådan skal han have det. Og det er vigtigt, at man opretholder respekt i sin bedst. Og i min bedst, hold din kæft, man. Han kan bare lige prøve, så er der med det samme. Vi skal fylde godt op på hylderne i dag, fordi der kommer til at ske, altså Jeff Bezos, Elon Musk, Mark Zuckerberg-agtige ting i dag med bedsten. Fordi vi skal ekspandere, vi skal gøre det til en multinational, jeg vil faktisk sige multi-galaxy planet foretagende. Vi kommer til at ekspandere ind i hele universet i dag. Ish, i hvert fald. Det er måske lige på sat på spidsen. Måske overdriver lidt, jeg ved det ikke. Men det er deromkring, i hvert fald, vi er. Og grunden til det, det er simpelthen fordi, at nu har vi fået ham, der er ansat ved kassen. Og han er bare så god. Han er bare så nuttet og alt det der. Det er fint nok. Men hvordan gør man bedsten større? Det gør vi, ved at vi får et kasseapparatus mere. Så det skal vi have. Hvor fanden er salten? Okay. Altså ligesom når man er på restaurant, er det for meget at bede om noget salt og peber? Jeg har faktisk valgt lidt alternativt ikke at holde åben, før jeg får stablet de her varer, fordi jeg har simpelthen stress af det. Da jeg lukkede butikken i sidste episode om aftenen, der begyndte kunderne at brokse over, at der var for lang kø, de kunne ikke være her. Der var ikke plads til dem i køen. Altså jeg havde så mange kunder i butikken, at de begyndte at brokse, fordi de simpelthen bare ikke kunne være her længere. Det var fuldstændig sindssygt at se. Så nu bliver jeg simpelthen nødt til at komme det hele i forkøbet, og sådan her godt styr på tingene, før jeg åbner, for jeg fik simpelthen stress i den sidste episode, for jeg kunne ikke nå at følge med. Så nu har jeg sådan rimelig godt fyldt op på hylderne. Hvad er det, jeg mangler det her? Det er pasmati pasta, er det ikke det? Eller er det pasta? Det kan godt være, jeg har det her over i mit lager et eller andet sted. Who knows? Who knows, man? Altså, det her skal forestille at være mit lager. Jeg ved det godt. Ej, nej, er du sindssygt. Så jeg sagde, at jeg havde det i mit lager. Og der kan man godt sådan tænke, ah, Johnny, det kan du godt organisere lidt bedre. Prøv at høre, jeg har det organiseret rod. Det er, hvad det er, og jeg vil ikke høre mere om det. Så vi køber lige lidt ost i gang af varerne ved at vælte op af min computer. Ej, det er også sindssygt. Hvad er det, du skal have? Papkasserne, de står op af min computer nu. Ja, jamen, sådan er det. Sådan er det. Nå. Så det bliver en lidt kortere åbningsdag, vi har i dag. Eller åbningstid, vi har i dag. Fordi jeg simpelthen får stress, hvis ikke jeg lige får lov til at sætte varerne på plads. Men det er heller ikke mit job. Eller det er det, men det bliver ikke mit job i fremtiden. Boom. Fordi vi skal have ansat en dude, som rent faktisk kan gøre det for os. Vi går ind i management, så kan vi gå ind i hiring. Vi kan hire en restocker. Men det kræver, at min business er i level 15. Så ved jeg faktisk ikke, om det kræver andet end det. Så skal jeg have storage og rack. Så jeg tror egentlig bare, at vi skal have vores business i level 15, og så kører det. Hvordan gør vi så det? Det gør vi ved at få solgt nogle produkter. Så lad os se her. Storage, customization. Vi skal simpelthen have... Vi skal købe nogle møbler. Hvor fanden er møblerne her? Market furniture. Vi simpelthen har købt et kasseapparat med $500. Det har faktisk ikke engang råd til. Hvilket er rimelig sindssygt. Hvor skal vi have, simpelthen står jeg oven på kasserne nu? Det gør jeg simpelthen, jeg står oven på mit lager. Og det er et lager, jeg vil ikke høre, at jeg brokker jer. By the way, kærligheden på det her video har været sådan helt insane. Altså folk de skriver, at jeg skal udgive et nyt afsnit, inden de går i seng, for ellers kan de ikke sove. Det er lidt dramatisk til min smag, men fair nok. Og prøv at se allerede nu, vi åbner lidt på bagkant. Folk har nærmest stået i kø, som om det var den nye Yeezy, der udkom på at få lov til at komme ind i butikken. Prøv at se skallefar der. Hold kæft så grim. Han ligner faktisk mig lidt, vil jeg faktisk sige. Han har hagen. Han har panden. Han har håret, der er trukket sig tilbage. Stor næse. Han ligner faktisk utrolig meget mig. Fik jeg sagt, at han var flot. Hold da ferie. Så har vi en. Hun skal bare handle ind til det store hot top collab, hun skal lave på Twitch i aften. Det er 100. Cool. Vi mangler faktisk æg. Så lad os lige købe æg som det sidste, inden vi køber et nyt kasseapparatus. Fordi det er planen. Vi skal også lige have til shipping. Nu har vi omkring de $500 til apparatet. Men jeg går ud fra, at det er rimelig dyrt i shipping at hive sådan en kasseapparat hjem.
Så lad os lige passe lidt på med det. 553, det må være nok. $50 shipping, selv for sådan noget stort noget der. Okay, så hvad gør vi her? Bum, hvor meget koster det i shipping? Det koster $2. Simpelthen 14 kroner for at få leveret et kasseapparat. Sådan. Hvad gør vi så her? Hvad fanden gør vi? Skal jeg stille det? Jeg kan ikke stille det. Hvad fanden gør vi her? Ja. Bum, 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 bum. Altså, hvis jeg har det sådan her, så kan køen jo ikke være der. Hvad? Hold da kæft! Jeg bliver lidt distraheret. Hvad fanden gør vi egentlig? Hvad hvis jeg flytter mit lager? Og jeg vil ikke høre, det er mit lager. Jeg vil ikke høre det. Det er et lager. Hvad hvis jeg flytter mit lager herover? Og så måske stiller den sådan... Tror jeg godt, køen kan være der, hvis jeg bare sådan straight up stiller det her? Sådan lige... Her? Kan køen godt være der, hvis jeg stiller det her? Kan der godt være en kø her også? Det er også bare sådan lidt voldsomt, når man kommer ind i butikken, man bare går direkte ind i kassen, ikke? Måske vi skulle flytte dem lidt tilbage. Yes! Yes! Hello! Hello, you Karen! Hold da kæft, nogle varer her. Er det lige en ny rekord straight out the gate her? Okay, ikke en ny rekord, men det er tæt på. Hvorfor? Nej, nu kan I godt tage ham. Nu er der ikke så meget pres på. Nu kan I godt gå derover. Hvorfor vælger I min kasse? I kan godt gå til ham. Jeg gider. Prøv at høre. Jeg melder kun ind, hvis nu at der er pres på butikken, når der er brug for mig. Jeg gider ikke, I skal gå hen til mig som... Okay, lad os indse det. Jeg er faktisk noget mere charmerende end min makker. Nu er det som om, de kun bruger min kasse. Hvad fanden er det her, mand? Jeg vil hjælpe ham. Kan jeg ikke lukke den kasse her? Hvordan lukker jeg den kasse her? Jeg løfter den. Bum. Jeg gider simpelthen ikke. Det er som om, de kun bruger min kasse. De foretrækker min kasse. Jeg foretrækker din kasse. Ej, rolig. Rolig. Jeg taler selvfølgelig om kasserne over i lageret. Okay, cool. Jeg ved ikke helt, om jeg bryder mig om det her. Jeg synes, den står for meget midt i det hele. Jeg tror, jeg flytter mit lager. Det er det, jeg gør. Jeg flytter simpelthen mit lager. Bum, bum, bum. Du kan. Nej, jeg ignorerer hende. Jeg lader som om... Jeg kommer til at have et problem næste gang, jeg skal over til computeren. Men altså, sådan må det være. Det er mit lager, det derovre, ja. Og sådan skal det være. Jeg ignorerer hende derovre ved kassen. Jeg lader som om, at jeg ikke har set hende. Eller hørt hende. Altså, det er sådan det. Nogle gange må man tage drastiske metoder i brug. Boom. Sådan det. Boom. Trick shots, I like. Amen. Jeg var selvfølgelig også glip af virkelig mange penge, hvis ikke jeg tager imod de her møgsvin. Nå. Ja. Der er også mange, der skrev til mig, Johnny, sæt nu priserne til noget mere overskueligt. Sådan at du for eksempel kun koster, i stedet for 2,5, så koster det bare straight up 2 eller 3. Fordi så er det nemmere at regne ud og kigge på sådan noget. Og der er det bare at sige, du vil også blive nemmere at kigge på, hvis du lige holdt din kæft. Så, nej, det gider faktisk ikke. Bum. Ah, det er også lidt for presset med køledisken der. Det her kunne godt fungere. Næste gang der ikke er kunder, så prøver vi lige at flytte den der med. Det gør bare, der kommer sådan en lang eller sådan en stort open space her. Det kan vi virkelig godt lide. Jeg kan virkelig godt lide hende her også. Men lad os lige prøve at se, hvad det sker. Så vi skal lige, har jeg egentlig noget? Vi går lige over og tjekker mit lager, om jeg har de der ja. Har vi nogle af de der? Det har vi. Prøv at se, mit lager, det fungerer. Mit lager, det fungerer bare. Alle haterne, de er bare sådan lidt, ah, du kan ikke finde noget i dit lager. Jo, det kan jeg faktisk godt. Vi har også sat nye spots op. Så der er spots i hele butikken. Hvor er det, man tænder for lyset? Det gør man over mit lager. Okay, señorita. Lad mig lige betjene dig. 31.4. Så det, vi sigter efter i den her video, det er at blive butikslevel 15. Og når vi gør det... Hold kæft, man. Hun betalte med $100. Det er mange bitpang. Der er lige penge, bitpang. Så vi satser efter at blive level 15 i den her video. Og når vi så er det, så kan vi købe et lager og ansætte en til at manage lageret. Og så ved jeg faktisk ikke, hvad der er tilbage for mig at lave. Hvilket passer mig. Altså perfekt. Hold kæft, det ville være fedt, hvis jeg ikke skulle lave en skid. Gå derover! Okay. Jeg tror faktisk, det er fordi, at hvis man rent faktisk gerne selv vil have kasseinteraktionerne med kunderne. Jeg tror, det er derfor. Så gør spillet sådan, at de foretrækker min kasse, så jeg kan få de der checkouts. Kan jeg ikke placere det her, eller hvad? Jo, der. Se, det der, det er 10 gange bedre. Det er uendelig mange gange bedre, det der. Det her, det er virkelig godt. Det er det virkelig godt. Nej, problem. Kasserne vender sgu da egentlig ikke ens. Når min kasse, den vender sådan der. Hans, den vender... Og så kommer produkterne til at stå der.
Ej, det er faktisk ikke godt. Det er faktisk ikke godt. Jeg skal have vendt mine kasser, om de bliver nødt til at stå ens. De skal stå ens, kasserne. Som man siger, det er også mange kvinder, der er trætte af, hvis de har skæve kasser. Men prøv her. De skal stå ens, kasserne. Couldn't find milk. Nej, jeg kunne heller ikke finde din anstændighed. Din decency. Prøv at lade være med at brugte over alting. Bum. Jeg tror faktisk, det der det er okay. Nu bliver køen godt nok lidt sussy her. Ej, altså fordi den anden kø, den starter herover. Den anden kø herover. Så pretty good shit. Alright. Jeg tror faktisk godt, det kan fungere det her. Ej, det kan også godt være, vi lige skal. Hvis vi lige gør sådan her. Boom! Og så det er fordi, vi kan godt lige rykke. Vi kan sagtens rykke ham længere over til lageret, kan vi ikke det? Lad os lige tage de kunder her, og så må vi lige håndtere det, når vi har lukket. Det tænker jeg, det er klart den bedste. Klart den, den bedste mulighed er. Boom. Sådan der. Vi bliver nødt til at tage det her drama, når vi har lukket. Der er for meget drama. Jeg kan faktisk ikke komme ud. Jeg er stuck. Step bro. What? Jeg gik i panik. Jeg var lige stuck i et øjeblik der. Jeg var bange for, at der kom en eller anden step bro. Og... ej, nu stopper hende der. Ej, vi har lukket. Klokken er 9. Vi har lukket. Gå et andet sted hen med dit lort. Sådan der. Nu er det ikke... ej, det er slet ikke lige så trængt nu. Det er pissegodt, det her, mand. Hvad sker der egentlig for de spots her? De burde jo være placeret sådan lidt mere i linje her. Bum, bum, bum. Det skal siges, de her spots herover har jeg købt. Fordi at vi har udvidet butikken, den er blevet større. Og dermed har vi sådan ligesom haft brug for flere spots. Men jeg burde jo placere dem sådan lidt i linje, ikke? Jo. Så burde den der jo sådan set også følge linjen her. Ish, sådan noget her eller sådan noget, ikke? Det burde den der jo så egentlig også. Sådan noget her. Mm. Meget bedre, meget bedre. Det er faktisk ved at være en decent butik, det her. Faktisk en helt decent butik her. Noget chokopæk, mormad der, lækkert. Så vi kan finish day nu. Men jeg tror faktisk, at jeg bruger de sene, rolige aftentimer. Ja, du må godt gå hjem nu, mand. Hvad er det, du ikke fatter? Jeg bruger lige de sene rolige aftentimer på bare lige at få styr på butikken igen, så vi kan åbne tidligt i morgen. For lad os face it, vi har nok ikke haft vanvittig god omsætning i dag, fordi vi åbnede så sent. Og det ser ud til, at tiden den faktisk ikke går, når at, klokken er 9, så bliver den bare ved med at være 9 klokken, indtil at man siger tak for i dag. Så man har faktisk alt den tid i verden, man vil have til lige at trimme butikken, som man siger, i faget. Og ja, det ved jeg, fordi at jeg er i faget. Ej, det er jeg faktisk ikke. Jeg har hørt om folk, der er i faget. Okay, bum. Så jeg fylder lige godt op her. Products must be the same. Okay, hater nok. Jamen, jeg tror, vi er her. Lageret, det fungerer i hvert fald 100. Lageret fungerer 100 for mig. Vi skal faktisk også til at have sorteret lidt ud i lageret, fordi det er som om... ja, at det er lidt hektisk med alle de varer, vi har. Så vi skal til at sørge for, at vi får brugt nogle af de der kasser, som vi har varer i stedet for hele tiden at bestille nogle nye kasser. Jeg kunne måske også starte med at sortere kasserne og stable kasserne sådan i deres produkt. Nej, who am I kidding? Det gider jeg sgu da ikke. Ej, det gider jeg virkelig ikke. Who am I kidding? Det gider jeg virkelig ikke. Men prøv at se her, nu får vi ryddet lidt op. Nu får vi tømt nogle kasser. Vi får lige gået kasserne igennem her. Hvad er der her i? Der er cola. Hvad er der her i? Den grønne olivenolie her. Bum, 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 bum. Ja, tak. Ja, ja. Vi kunne faktisk godt lige bruge noget kaffe. Vi kunne bruge noget mere mel. Og så skal vi have mælk. 6-pack mælk. Det er faktisk det dyreste produkt, vi har i butikken. Som jeg faktisk mangler rigtig meget af. Men det bestiller vi bare lige her på vores lagercomputer. Ej, okay. Den der papkasse, det stikker ind over computeren. Det er det her specielle, jeg ved ikke, 6-pack lortemælk her. Der kan kun være 4 af dem på hylden, men folk, de elsker det. Okay, jeg tror, vi vil være der. Boom. 4 kunder er skrevet på grund af, at produkterne er for dyre. 6 skrevet, fordi der ikke var de produkter, de ledte efter. Okay. Så A er oppe. Ris basmati er nede. Og det her, det var faktisk en øvelse, som jeg missede, da jeg startede den her dag. Fordi jeg var lige ude af spillet og skulle have lige trykket optag og sådan noget. Så jeg har faktisk misset nogle prisændringer. Så det kan godt være, at jeg lige skal gå en runde og lige sådan få styr på priserne, om de sådan passer hister her sådan rimelig, eller om der er noget, jeg har sat alt for dyrt. Hvad med så for eksempel sådan noget brød her?
Ja, og hvad med det her? Fordi, og for eksempel det her, det er alt for dyrt. Og det er det, hvis ikke man lige får rettet ind. Market price, min price, er helt skævvredet her også. Det er fordi, når tingene de falder og stiger, så skal man hele tiden lige sørge for, at man sådan rammer niveauet rimeligt. Ah, det synes jeg, jeg gør med mange af tingene. Okay. Hvad er planen for i dag? Nu har vi fået et kasseapparat mere. Eller sådan et kassebånd er det vel egentlig. Er det egentlig ikke bare grinden til level 15, der går i gang nu? Lad os lige købe kaffe, mælk og mel. Så vi har allerede mælken. Så køber vi lige kaffen. Og så skal vi have melen. Bum, bum. Og så tror jeg faktisk godt, vi kan åbne. Fordi jeg har rimelig meget styr på det her. Vi skal bare lige have de her produkter på hylden. Og så er vi der. Plus, hver gang man bestiller ting, hver gang man køber ting, hver gang man køber ting, det giver også store points. Så altså, vi skal bare ud med pengepong i, spendere, den store spenderepung. Det giver store points at tage de her kunder her, men det giver altså også penge og købe ting til butikken. Jeg ved ikke, om det gælder alle ting. Jamen, hvorfor er det? Jeg er lige ved at trimme. Kan du ikke bruge den anden kasse, dit dumme svin? Okay. Ja, men fair nok. Det er også sådan her, man står i rigtig supermarkedet. Der synes jeg, dem der, der sidder ved kassen, de har ryggen til hinanden, er det ikke rigtigt? Det er så de ikke smalltalker så meget, så vi ikke sådan, så er du hendes hår. Så fniser de sådan og gikler. Og det spiller tid, hvis man vil være en professional foretagende. Hold nu kæft, mand. Så du hende derovre, mand. Anyways. Åh, hun har Amagerpladen tatoveret her. Hvor er det sindssygt. Snart har noget te også. Snart har noget te. Men det kan også være, at jeg har noget te på lager. Vi kan lige prøve at gå lageret igennem. Nej, det kan vi faktisk ikke. Jeg magter faktisk overhovedet ikke at gå lageret igennem. Det kan jeg mærke allerede nu. Var der rent faktisk en, der benyttede den anden kasse? Skud ud, det er jeg virkelig glad for. Har jeg lige sat de her colaer på den forkerte hylde? Det har jeg. Fantastisk. Jeg hader, at der er to cola brands, og jeg kan ikke lige finde rundt. Ej, nu smider jeg. Jamen, jeg kan ikke finde rundt i de her cola brands. Der er to af dem nemlig. Og det er sådan lidt svært at finde rundt i. Her er den, der svarer til Sprite. Den kommer jeg så til at sætte over på juice-hylden nu. Fordi jeg er en idiot. Æblejuice-hylden. Vi skal faktisk have fyldt det her juice op. Har jeg noget juice et sted? Jeg har i hvert fald noget den anden cola her. Lad os bare lige få den smidt ind på hylderne. Fordi drikkevarer er faktisk noget, der sælger godt. Jeg mener altså, at jeg har købt store mængder juice, hvis jeg bare jeg kan finde det. Det skal ikke sige, at jeg har. Det synes jeg bare, jeg havde. Nå, jeg er åbenbart meget populær. Ej, okay. Det her, det er rekord, det er rekord, det er rekord. Han købte mælk og kaffe, det er vores dyreste produkter. Han købte flere mælk. 80,9 bum. I én transaktion. Det var fandme ulækkert, det der. Hold nu kæft, det var ulækkert. Og så tager vi lige 40 bagefter transaktion. Hold kæft, mand. Det er mange produkter, vi får kørt igennem her. På 51. Åh, hun har købt mange varer. Hvad er det så? 59. Hold nu kæft, vi skovler penge igen her, mand. Give me those juicy ass store points. Bebe. Okay. Bum, vi får kørt nogle transaktioner igennem. Det er også godt nok, fordi der er stadigvæk nogle ting, vi kun kan købe, hvis vi har et vis antal transaktioner. Og det tæller ikke, hvis din ansatte derovre, han tager interaktioner. Hans interaktioner, de tæller ikke frem mod, at jeg skal have 300 interaktioner, for eksempel, for at få et eller andet. Men vi er nu over level 14. Lad os købe nogle dyre ting til butikken, se om det kan gøre et eller andet. Vi kan købe nogle hylder mere, måske. Hvad skal vi købe to hylder mere? Bare sådan, bum. Hvor meget giver det i store points? Hvis jeg bare lige sådan, bum. Okay, det gav 4, det var faktisk ikke meget. Det giver faktisk mindre, end en kunde gør. Jeg troede faktisk, det gav lidt mere. Så jeg kan ikke placere dem her op imod et vindue. Det er simpelthen for whack, det kan vi ikke. Og derover er mit lager. Jeg ved ikke, hvorfor jeg købte dem her. Jeg ved faktisk ikke, hvorfor jeg købte dem her. Jeg ved det ikke. Jeg ved det faktisk ikke. Det er faktisk lidt sindssygt det her. Jeg ved ikke, hvorfor jeg købte dem her. Jeg troede, det gav syg XP. Det giver faktisk ikke sådan rigtig særlig meget XP. Åh, jeg kan ikke finde nu. Jeg kan ikke finde min appelsinjuice. Nå, okay. Så skal jeg da kraftedeme bestille noget til dig. Dum idiot, mand.
Men det var det, jeg sagde. Jeg vidste godt, at der var noget juice. Vi havde nogle juice-problemer. Det er ligesom bodybuilder. De har også nogle gange juice-problemer, og så skrømper der stille, fordi de juicer den lidt for meget. Alright, lad os se her. Hvor er det? Hvad skal være? Så der er æble. Det er faktisk heroppe. Den, det skulle være, hvis det er rigtigt. For jeg prøver at se, det står sådan lidt skævt her. Så er der æble for oven og æble for neden. Det giver ingen mening. Whatever. Over i lageret med det. Fanden er kæft, det er solidt lager, jeg har. Det er det, altså. Couldn't find orange juice. Det er sgu da lige der. Alright. Så nu skal vi bare have en masse tid til at gå. En masse juicy tid skal vi have til at gå her. Fordi at, jeg ved ikke engang, hvordan man bedst muligt får XP. Men vi skal... Hold kæft, hun køber meget hende her. Men vi skal... 2 sekunder, jeg skal lige regne det her ud. Vi skal altså op i level 15. Vi er nok 14,2 lige nu. Så der er et godt stykke vej derop. Men det er også... Det er mere med en grind at få de her levels, det kan jeg godt mærke. Men... Hov, kommer jeg til at give forkert tilbage? Alright, men vi er på vej. Vi er på vej. Jeg tænder lige lyset, hvis mit lager vil tillade mig det. Boom. Prøv at se, jeg har selv installeret spotsene. Jeg er en rigtig elektriker. Ej, prøv lige at se, hvor toppen hylderne er. Det kan jeg simpelthen ikke magte, det her. Det er derfor, vi skal ansætte en, der gør det for mig. For jeg kan simpelthen ikke følge med længere. Min business er booming. Og jeg kan ikke længere følge med. Jeg har brug for hjælp til det her. Jeg tror, vi... Han kunne simpelthen ikke finde noget choky pick, mormors produkter. Kan jeg ikke lugte kassen eller et eller andet? For jeg har godt tænkt mig ikke at lave flere interaktioner lige nu, tak. Jeg kan faktisk boxe den op, hvis jeg har lyst. Boom. Bare sådan der. Og sådan er det. Sådan er det. Ja, vi kan så ikke have reoler her, fordi det her kassen ligesom skal være... Kunne man køre den helt frække, hvor man gør sådan her? Har nogle reoler i midten? Eller bliver det fortrængt? Kan kunderne godt være der, hvis jeg gør sådan der? For i hvert fald, hvis jeg tager den anden reol? Så blokerer vi jo sådan set ikke vinduet, og vi får plads til nogle flere reoler. Ja, det kan jeg faktisk godt lide det der. Vi får lige plads til et par reoler mere her. 2 reoler mere får vi lige presset ind. Jeg tænker, den skal være lidt over mod vinduet, så ikke vi blokerer den her over. Er det ikke meget godt det der? Ej, måske den faktisk skal stå lige på, så det passer med den reol her. Så det passer med den her. Ja, lige lidt mere til højre. Sådan der. Ja, lidt mere til venstre. Åh, det er ikke nemt. Sådan noget der, eller hvad? Jamen, det er sgu da umuligt at sætte den lige for. Jeg har ikke noget at gå efter. Det kunne godt være sådan der. Det æder man mig tæt på. Og... Er det fordi, der står kunder her, at jeg ikke må gøre det, eller hvad fanden sker der? Der. Ja tak. Så står den midt for. Cool. Ej, hvor er jeg glad for, at jeg fik fjernet den kasse der. Jeg kan simpelthen ikke overskue det. Det bliver dog også lidt svært. Altså, det bliver jo lidt mere klaustrofobisk nu. Også for mig bare sådan at tjekke varerne. Det bliver lidt mere klaustrofobisk nu. Herinde. Det gør det 100%. Men jeg tror, det er det, vi har. Ja, ellers så skulle vi fandme udvide. Skal vi gøre det i stedet? For jeg kan ikke lide det. Jeg synes simpelthen ikke, det er meget klaustrofobisk. Growth. Store level 9. For 1300 kan jeg udvide. Jeg har 1368. Bum. Den næste, det er store level 14. Der skal vi betale 6.200. Jeg er faktisk lige blevet store level 14, så jeg 14. Så jeg kan også købe den næste. Okay, så der bliver udvidet derinde nu. Vi skal i hvert fald lige skynde os ind, og så skal vi lige huske, at vi skal have... Ja, lad os bare lige starte med 2 spots mere. Det jeg så synes, vi skal gøre nu, det er, at vi tager dem her, og så vender vi dem ind mod væggen. Ja, spørgsmålet er, om vi faktisk... Så kan de vel egentlig stå hele vejen langs hen, væggen, ikke? Ja. Og var det den her, der også var vare på? Vi skal virkelig også bare fylde det op nu. Okay, hvad nu hvis jeg stiller det der helt hen til vinduet? Er der i nogen verden, hvor der kunne være en til her? Nej, vi kan der ikke.
Det kan der ikke. Men nu har vi meget mere plads. Så nu vil jeg ikke have det lige så skidt med at sige, at man måske havde en, der stod overfor. Sådan, hvis vi skal have det til at passe. Sådan noget her-ish. Og så alligevel, man kan ikke rigtig nå rundt her, kan man det? Ej, der er godt nok ikke meget plads at gå rundt på. Nej, det kan jeg faktisk ikke lide. Så skulle man have dem sådan her. Men så bare lave lidt mere plads rundt om dem. Så skulle man have dem sådan her. Men det er selvfølgelig slet ikke klaustrofobisk på samme måde, fordi vi har god plads at gå rundt på her. Ja, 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 ja. Så har vi så alle de køleskab der. Vi har twin køleskabet her. Det skal vi lige passe. Det kan jo ikke stå der, hvor kassen kommer til at være. Twin køleskab mere. Jeg synes ikke, det her det er helt dumt. Kan det sidste, de sidste to så ikke være der? Vi skal også have købt et twin køleskab mere, så erstattet de her single køleskab. Hvem fanden gider have et single køleskab? Okay. Man burde næsten kunne købe sådan en hjørne nogen. Det havde været helt genialt, hvis man kunne købe sådan en hjørnehylde. Men det her, det virker slet ikke klaustrofobisk på, og på nogen måde. Butikken er meget mere åben nu. Vi har selvfølgelig også købt et helt stykke mere. Butikken er meget, meget, meget bedre stillet nu. Jeg har så gjort plads til, at jeg kan gøre det samme her. Ja, så jeg kan stille to her også, uden at det på nogen måde bliver klaustrofobisk. Det, eller prøv, hear me out, det, eller noget helt andet, hear me out, noget helt andet. Altså det her, det er noget helt andet. Men ville også kunne fungere. Måske, ja, det ved jeg ikke, det håber jeg da, at det ville kunne. Sådan her. Hvad siger vi til det? Ja, vi genererer godt nok et uhyggeligt mørkt område her. Men igen, vi har så heller ikke lige fået spots op her. Jeg kan starte med at flytte den der. Ja, jeg ved ikke rigtigt. Hvis ikke det køleskab var der, ville det sådan set have været okay, tror jeg. Men man skulle også bare kunne gå rundt om de her shelves nede ved væggen. Jeg synes ikke, det giver mening, at man sådan bliver stoppet dernede. Man skal kunne gå rundt om dem, synes jeg. Det er ikke særlig godt flow, kundeflow, hvis man går ned til væggen, og så kan man ikke sådan... Altså, så skal man gå tilbage igen, fordi man ikke drejer rundt om hylderne hernede, forstår jeg, mener? Man skal kunne komme helt rundt om det. Der skal ikke være sådan blindgyder i butikken. Så jeg tror, vi ruller med den her. Og så gør vi plads til, at vi kan lave to, eller en sektion mere, der står ryg mod ryg her. Ja. Det må være sådan her, vi ruller. Nu skal vi bare have fyldt op. Hvor langt har vi brugt? Vi har allerede brugt 28 minutter på den video her, mand. Gud. Kæft, jeg synes, det er svært lige at se, hvor produkt... Var det det rigtige produkt overhovedet? Jeg synes, det er svært at se, hvor produkterne de skal være. Må jeg ikke flytte den skraldespand her egentlig? Nej, det må jeg ikke. Jeg synes, det er svært lige at holde styr på, hvor produkterne lige skal være. Nu er jeg jo vant til at kigge på, hvor de står produkterne på en måde. Nu står de på en anden måde. Mælk, er det hernede så? Nej, det er ikke den. Hvor fanden er mælk nu henne? Det er herovre. Men nu når jeg har fået en shelf mere, så burde jeg faktisk også gøre mig selv den tjeneste og give produkterne mere plads. For eksempel mælk der. Det burde jeg virkelig give mere plads. Hvad er det her? Er det æble eller appelsin? Det er appelsin. Men lad os bare lige få brugt de her produkter, vi har. Det her, det er sådan noget balsami ris, bastardo og retardo ris. Lad os lige få ryddet op i det lager her nu. En gang for alle. Og det her, det er så hvad? Er det æblejuicen? Ja. Så får vi en kasse mere smidt ud. Og det kan jeg vældig godt lide. Den her kasse, den ser også relativt tom ud. Hvad er det? Dem, der er røde i toppen. Det kan jeg simpelthen ikke huske. Nu håber jeg ikke, jeg kommer til at slette produkt. Er det dem her? Okay. Så kan vi få smidt den kasse ud. Altså, det er jo også penge, der bare ligger her. Vi skal jo sælge det, der er i kasserne. Vi skal ikke bare hele tiden købe nyt. Okay, så det er den her. Ja. Ud med den kasse. Ej, okay, vi får virkelig ryddet op på lager lige nu. Det her, det er salt. Det ved jeg ikke engang, hvor jeg er. Er det her? Nej, det var det fandme ikke, tror jeg.
Nej, det var T, der var her. Det var plads 2, der var til T. Her er salt. Åh, gud, det er op ad bakke der. De burde lave sådan, at man kunne få biler her i os. Det kan selvfølgelig være, det kommer. Verden er jo faktisk en semi-stor. Man kan godt sådan gå rundt derude. Det synes jeg er mega hygge. Det er ikke fordi, at verden bare stopper hen ved butikken. Man kan godt gå rundt derude. Jeg har faktisk ikke prøvet, hvor langt man kan gå, inden man sådan møder boundaries. Men det er ligesom datinglivet. Der kan man også prøve at se, hvor langt man kan tage den, inden man møder boundaries. Nå. Ej, okay. Jeg får virkelig ryddet op i lageret. Hvor er det bare god stil, at jeg endelig fatter noget. Spaghetti. Dem her. Lækkert. Kaffe, ja. Det ved jeg så slet ikke, hvor jeg er. Vi har intet chokediller heller. Altså, nu er jeg faktisk ved at være kommet så meget igennem de her kasser, at jeg sådan kan begynde at gøre det pænt. Den her kasse, den kommer vi også igennem nu. Ej, det er også vildt så tomt, der var på hylderne. Ja, den har vi så haft gang i den her spaghetti. Hvad med de gule olie? Vi har de grønne, har vi stablet. Hvad med de gule? Den kan vi også smide ud nu. Kæft, vi kommer til bunds i lageret her. Æblejuice tror jeg ikke, vi kan stack mere af sådan lige umiddelbart. Nope. Så er der dem her. Er det... Dem kan vi også godt lige stable lidt flere. Ej! Og oh, det var den kasse. Jeg tabte lige min klipklap i begejstring. Det er jo, hvad der sker. Boom. Jamen, it's all good, I guess. Hov. Nej! Nu fik jeg slettet et eller andet her, som jeg ikke ved, hvad er. Oh, det hader jeg simpelthen. Den gule. Nu tror jeg sgu, vi er ved at være der. Jeg tror, vi er ved at være der så godt som. Vi skal bestille peanut butter. Jeg kan ikke huske, hvad det var for en vare, jeg havde der. Hvad med brød egentlig? Hvor fanden har jeg brød? Det er her. Okay, så kaffe. Chokidilla. Hold kæft, vi skal bestille meget. Jeg kan ikke huske det. Det er altså lidt stressende også nogle gange, det her produkt. Eller det her spil. Det her produkt. Kaffe. Sukkerstas. Hvad er det, jeg har bestilt? 2 spotlights. Behøver måske faktisk kun 1. Eller jeg tror faktisk ikke, vi behøver noget spotlight, hvis jeg skal være ærlig. Så kaffe, sukkerstas, chokidiller, brød. Jeg tror faktisk også, vi manglede ost. Vi har faktisk ikke råd til at bestille alt det her. Det er faktisk det værste af det hele. Vi har jo ingen penge, vi har lige brugt. Products not found. 18 kunder. Biojuice ned. Sukkerpasta-cola op. Sukkerpasta-cola. Er det den her cola så? Ja. Sukkerpasta-cola. Så hvad fanden... Er det der? Hov. Market price. Langt over det, jeg har. Okay, så mangler bare lige pastaen. Den var her. Der er sammen nogle ting, der er røget op i priser. Det kan jeg lige... Og ned i ting. Okay. Vi skal også bestille peanut butter. Lad os bare lige åbne. Så jeg har ikke fyldt op nu. Og jeg sender kunder ind i bæksen, hvilket jeg hader. Jeg hader det. For jeg vil rigtig gerne have butikken bare står så skarpt og trimmet, til de kommer ind. Så jeg som mit OCD kan håndtere det her. Men det kan jeg ikke. For jeg har simpelthen jeg har ikke engang penge. Jeg tror, jeg varer for $400 i... ja... I kurven. Og jeg kan slet ikke... jeg har ikke råd til det. Jeg har ikke råd til at bestille de varer der. Så det sutter sgu lidt. Ja. Øv. Nå, hvor fanden bliver kunderne af? Nu har jeg da rent faktisk inviteret dem ind. Hvor fanden bliver de af? Jeg burde næsten bare åbne nye hylder, hvis ikke jeg kan have tingene. For eksempel, hvis ikke jeg kan have spaghetti, så bare smider spaghetti herover, ikke? Bare for at tømme kasserne. Er det ikke rigtigt? Burde jeg ikke det? Også alt det her lort, jeg har her. Burde jeg ikke bare smide det op, bare for at komme af med det? Altså i hvert fald lige indtil, at jeg får noget vigtigere, der skal stå der. Prøv at se, nu kan jeg komme af med alle de kasser her. Og få stillet produkterne på hylden. Det tror jeg så, det er bedre. Den her, endnu en kasse. Ja, kom af med den også. Bum. Ja, så er der faktisk, der er mange drikkevarer tilbage her. Ja, så er der noget mere spaghetti. Det tror jeg altså også bare, jeg fyrer op på hylden herover. Bare lige for at komme af med det. Vi kan lige så godt udnytte vores shelf.
Nej, du kan ikke finde ost. Jeg ved det godt, men jeg er faktisk broke lige nu. Jeg har også udvidet aggressivt. Jeg har købt et nyt område. Jeg har købt et nyt kassebånd. Jeg har købt nye shelves. Altså hylder. Jeg har aggressivt udvidet, og jeg er faktisk broke nu. Jeg er rent faktisk broke. Til gengæld er vi level 14,5. Jeg tror fandme ikke, vi bliver 15 i den video her, hvilket ærger mig sindssygt, men det gør vi ikke. Det tror jeg fandme ikke, vi gør. Det ærger mig godt nok helt vildt. Nå, men igen, er det ikke bare at fylde op? Bare for de her kasser af vejen? Det tænker jeg altså bare, jeg gør nu. Bare af med dem. Vi kan også bare smide den her ind. Bare af med de her kasser. Peanut butter kunne han ikke finde. Her er noget mere salt. Fyrer jeg også bare på hylden. Altså, jeg får legit ryddet helt op i det lager her nu. Fordi vi har pladsen til bare at smide det hele på hylden. Jeg har noget juice. Det kommer også bare herover. Ja, tak. Vi tjener også hurtigt penge ind igen her. Mere juice. Kommer bare op her. Altså, vi har jo pladsen til det. Så det skulle bare med at fyre... fyre det ind. Bum. Spaghetti, dem der. Nu fyrer jeg det fandme bare på hylden. Så må vi se, hvad der sker. Så må vi lige på et tidspunkt lave sådan en gennemgang, hvor vi lige går alle hylder igennem. Men prøv nu at se her. Jeg har officielt ikke mere lagerpis. Det er ryddet op, ladies and gentlemen. Hvad giver I det? Bum. We did it. Prøv lige at se en clean butik, man. Kan I lide det? Jeg kan lide det i hvert fald. Okay. Hvad er det, vi har lagt i kurve for her? 312. Vi har 339. Bum. Fedt. Så kan vi så starte forfra. Men det kommer til at være godt givet ud. Ja, tak. Choky dealer her. Mit favoritprodukt. Det var faktisk en af de produkter, jeg startede med sådan at virkelig bare grind igennem med, fordi der var rigtig god avance på dem. Det føles virkelig godt, at vi er nået til bunds med lageret. Jeg skal aldrig nogensinde have så bumpet et lager igen. Det bliver vi nødt til at love hinanden. Never again skal vi have sådan et lager, der det ligner jo virkelig... Jamen, jeg ved ikke, hvad det ligner. Sådan noget pis. Never again. Never again. Alright. Kaffe. Vi er over 14,5 nu. Vi er over 14,5. Jeg tror ikke, vi når det i den video her. Men vi deler med tæt på ost. Kom så, man. The grind. The grind. Okay. Vi har $121, så... Vi har lidt småpenge at bestille for, men det er sgu ikke mange penge, vi har bestilt varer for. Og der kom lige en stor transaktion igennem. Vi fik lige $50 eller sådan noget der. Mere kaffe. Ja, og der, nu kan der så ikke være mere kaffe, så tror jeg seriøst bare, at jeg åbner sådan en ekstra hylde herover. Bare for at få det op på hylden, fordi vi har plads til det. Og allerede nu, så mangler vi peanut butter og pasta og den grønne olie. Det er den der. Den grønne olie. Peanut butter og den der røde pasta ting. Det er den der. Bum, lad os få det ind. Okay, hvad siger jeg? Vi er næsten... Prøv lige at se levelen. Hvordan den bare rykker sig. Masser af glade kunder. Ej, vi fik lige minus 1 der, hvad var det? Æg. Ja, okay. Æg. Og så skal vi bare have 2 peanut butter her. Det er faktisk mit svage punkt, det er at fylde op over ved køledisken. Køleskabet. Det er... Jeg er meget mere... Checkouts are full. Det kan da ikke passe. Er det det? Når de står simpelthen oven i hinanden. Fordi køen den er okay. Jeg tager lige og hjælper lidt til her. Nu er der så overhovedet ikke brug for hjælp, kan jeg så se. Super. Kæft, der er mange kunder i butikken lige nu. Hov.
Jeg kom til at placere den nede på nederste hylde, hvor der plejer at være et eller andet, som jeg ikke kan huske hvad. Ej. Prøv lige at se, hvor tæt vi er på at dænge 15 her. Det er lidt messed up med køen der. Det kan godt være, at vi skal flytte kasserapparatet 5. Ikke at det ikke fungerer. Altså, de kan jo sagtens stå der. Men det ser bare dumt ud. Det er faktisk også lidt fatsvagt i virkeligheden at have det sådan her. Fordi der kan stå to i kø. Og det er sådan basically det. Så det er faktisk ekstremt dårligt arrangeret. Det var den dag. Vi rykker os evigt tættere. Ej, jeg tror faktisk godt, at vi kan nå level 15 i den her video. Hvis vi bare lige sætter vores OCD til side en enkelt gang. Og så bare siger, hvorra. Nu skal vi bare have hamret nogle kunder igennem. Og så fair nok, at der, de kommer til at rippe hele vores butik, og jeg mangler varer det ene og det andet sted. Hvis vi bare lige siger, det vigtigste, det er at få nogle kunder igennem. Så tror jeg faktisk godt, at vi kan nå level 15 i det. Og så prøver at ansætte sådan en, en der fylder lageret om. Nå, der kommer ikke flere kunder, så kan jeg vist godt pakke den her sammen igen. Fordi nu har de ligesom alle sammen stillet sig i kø derovre. $441 er vi på nu. Han har bugget ham der. Han kommer aldrig videre. Kæft mand, det er helt vildt. Vi mangler også desperat meget te. Er du sindssyg? Te og mælk igen. Vi skal seriøst have mere plads til mælk. Den der 6-pack mælk. Mælk. Te. En til te. Hvad mangler vi mere herovre? Vi kan lige så godt lige fylde det op. Vi kan nå salt. A. Okay. Så A. Salt. Okay, så det er $200 worth of products. Det bestiller vi first thing in the morning. Products not found. Der var 20 satisfied customers. 18. Der var flere, der ikke kunne finde deres produkter. Ej, det er noget lort der. Joker pick. Kaffe og mel. Der er rigtig mange ting, der ryger ned i pris her. Rigtig mange ting, desværre. Ah, den var lidt hård. Det var bare sådan en down day. Okay, vi åbner bare med det samme. Ej, vi bliver kraftedt med level 15. Det kan jeg altså se, vi gør. Lækkert. Oddly satisfying, det er hvad jeg kalder det spil her. Nice. Så det vil sige, når vi får ham der står på lageret, hvad er det så lige præcis min opgave den er? Er min opgave så bare at bestille ting hjem til ham, og så fylder han selv op, eller hvad? Og så får jeg måske notifikationer fra ham om, at hey, vi mangler det her. Er det sådan, det kommer til at foregå? Så jeg skal bare sørge for, at vi altid har røvet meget på lager. Og så går jeg ud fra, at lageret det derude. Det skal vi så også have penge til at købe. Det ved jeg så heller ikke lige, om vi... Jeg tror faktisk, det koster $800 lageret derude. Hvilket også er lidt pricey. Ikke lige så pricey som de $1,300 vi betalte for at vækste med et nyt område. Det næste område, det koster jo, hvad var det ikke? Var det 2300? Sådan et eller andet helt åndssvagt. Ja, næste sektion koster 2600. Så koster de 44.6000. Allersidste sektion koster... Står der 1,6 millioner. Nej, der står 160.000. Alright. Så vi skal have et storage. Vi skal have en rack. Så her er storage, det koster 800. Og møblerne... Altså racken. Den er... Her. Den koster 200. Så vi skal have 1.000 på at unlock storage. For 800. Og racken til 200. Så skal vi betale... Et engangsbeløb på 100 for higher restockeren, og så koster han 90'erne dagen. Han er faktisk dyrere end ham, der står ved kassen. Okay. Så. Vi skal sådan set have $1,100. Jesus Christ, jeg tror faktisk, at vi bliver level 15, før vi overhovedet har pengene. Vi skal have $1,100. Ej, det har jeg slet ikke lagt mærke til. Det er jo faktisk lidt insane. Vi har
vi har jo levelen lang tid før vi har pengene. Kan jeg sælge det her lort igen? Det kan jeg faktisk godt. Hvad fik jeg ind for det? Ej, jeg fik da ingenting for det. Fik jeg 300 eller sådan noget? Hvad har jeg givet for det? $500. Okay, det var faktisk måske en rimelig pris, så jeg tror kun, jeg fik 300 eller sådan noget. Rimelig nok pris, fint nok. Fordi nu prøv at se vores level. Vi bliver kraftedme med level 15 nu, men jeg har ikke pengene. Du ser godt nok virkelig nederen ud. Sorry, men det er bare min tanke. Okay, men altså, dagen er ung. Klokken er kun 1:45 om dagen. Vi lukker først 9:00 i aften. Produkterne ser rimelig fornuftige ud. Vi har fyldt godt op her. Vi har taget alt på lager og bare fyret af. Jeg kommer ikke til at restock det mindste nu. Jeg restocker ikke noget som helst. Jeg vil have mit storage. Der, vi bliver level 15. Vi er level 15. Skud ud, ladies and gentlemen. Vi gjorde det, ladies and gentlemen. Vi gjorde det. Nu har vi bare brug for nogle kunder, der ligger kassen herinde. Så vi rammer skejsen. Kom bare. Kom så. 764. Kom så, vi skal have nogen, der ligger nogle penge nu. Ja tak, der er sygt mange produkter der. Åh, jeg rider dig lige, bare lige fordi... Åh, ja tak. Der er også mælk der, det koster mange penge. 791, han købte alligevel kun for 27. Altså, jeg synes også, der begynder at komme flere forskellige typer ind i butikken. Er det korrekt forstået? Are we in? De er i hvert fald alle sammen nogen, der har nogle store bryster. Sådan det bare. Sådan det bare, jeg ved ikke hvorfor. Vi har 800 nu. Boom! Hvad skete der? Nå, så kan jeg købe mit lager større. Hvor fanden er mit lager? Hvor er mit lager henne? Er det det her, eller? Nej. Hvor fanden er mit lager? Hvor helvede er mit lag? Åh. Det fortæller spillet mig overhovedet ikke. Det skulle jeg simpelthen bare selv vide. Ej, hvor sygt. Nå, okay. Men hvad så? Når jeg så bestiller produkter nu, kommer de så på lager, eller hvad? Okay, så nu har vi storage. Så skal vi have købt en rack, som vi kan stille i storage. En small rack, den koster $200. Yikes. Og så skal vi betale $100 for at ansætte ham. Vi mangler lige under $200 for at køre det her eksperiment hjem. Ej, vi slukker fandme lyset for at spare på strømmen. Vi går i money mode. Ej, I'm just kidding. Jeg har så brug for nogen, der bestiller nogle store omgange. Tvillingerne der, de lægger nogle penge. Couldn't find sap soda. Har jeg ikke begge colaer? Nå, det er den der Faxe Kondi-lignende ting. Det er den der, tror jeg. Så nu er jeg sådan lidt i en hårknud. Kan det betale sig at fylde op her? Eller er det åndssvagt? Kan det betale sig at betale penge for at fylde op her? Eller skal vi bare lige lade de varer, der nogle gange er, blive faset ud? Det er sådan lidt der, jeg er. Jeg tror, det er det bedst kan betale sig bare lige at droppe det. Kom så en kunde mere, så har vi nok til at få en small rack. Kan den nu blive leveret i dag? Det kan den ikke! Fordi vi ikke har råd til shipping. Vi har faktisk ikke råd til den. Vi har 197. Kan den nu blive leveret i dag? Bum, det kan den. Nice. Er det så herinde med det? Oh my god, vi har ikke lys på vores lager. Okay, så hvad? Den skal bare være i en side, eller hvad? Fedt, vi har ikke lys på lageret. Det er en meget fed detalje, sådan. Okay, der kan simpelthen være nogle kasser på den her. Det kan jeg lige. Kan jeg lukke døren herind til? Nej, det er bare åben for alle. Got it. Vi bliver nødt til lige at have bestilt et spotlight til vores lager også. Det koster 40. Det gør vi lige. Bum. Det bliver vi bare nødt til. Det bliver vi simpelthen nødt til. Bum. Ja tak. Måske lidt længere inden. Ej, jeg kan ikke engang pille det af loftet, fordi jeg ikke kan nå derop. What? Okay, sådan der. Det skal være lidt længere ind mod varerne. Her. Ja, tak. Og det var det. Finish the day. Kan man hoppe op i ladet på den der? Det bliver jeg lige sådan interesseret i. Huha. Ej, jeg synes, det er vores køler ser sådan okay ud. Men vi har mange tomme pladser på reolen nu.
Og det er også fair. Nu har vi 124. Og nu er vi der. Nu kan vi altså hire this guy restocker 1. Vi har storage'et, vi har en rack til at placere ting på. Vores store level er 15. Vi kan nu hire this guy. Lad os prøve. Boom. Nu betaler vi ham 90 om dagen, så han har bare at være worth it. Han er så ikke lige mødt ind endnu. Er det dig eller hvad? Mælk og sukker er nede. Det burde vi jo nok lige rette ind med. Eller var det det mælk? Jeg tror faktisk måske, er det det her mælk? Ja, det er det her mælk. Og hvad var det? Sukker. Sukker, det her det er sådan noget morgenmad. Ja, okay. Okay. Så nu har vi en lager medarbejder man. Vi skal eddermame at bestille nogle produkter. Problemet er, at vi har 60 cent til vores navn. Det her, det bliver eddermame en øvelse i økonomi i næste afsnit, ladies and gentlemen. Vi har 60 cent. Det svarer til sådan 4 kroner, vi har til vores navn lige nu. Vi har en masse værdi. Ham fra The Matrix kommer lige ind og handler ved, hos os. Okay, Miss High Heels. De har faktisk nok en del forskellige modeller i spillet. Jeg skal så meget hoppe op i hans lade nu. What? Jeg hoppede over bilen i stedet for som sådan en basketballspiller. Nå, jamen det er da nem løn, du får, hva? Hvis ikke du har noget at lave. Er jeg egentlig sådan en pickle? Fordi jeg skal give $100 i løn, tror jeg nok, om dagen til ham, der står ved kassen. Ja, 80. Og 90 til ham her. Så jeg giver $170 om dagen i løn. Nej, og jeg har regninger, jeg ikke har betalt. Jeg er måske økonomisk screwed her. De første 170, jeg laver om dagen, det er bare løn. Så har jeg regninger, det er fuldstændig glemt. Due date today. Åh, jeg har leje og alt muligt lort her. Det har jeg fuldstændig glemt at kigge på mine regninger. Åh nej. Jeg har regninger og leje. Jeg skal have betalt, og så skal jeg give dem løn, både ham og ham. Jeg tror, jeg bliver nødt til at fyre ham, faktisk lige indtil vi får styr på det her. Ja. Han står jo bare og hiver løn ind, som jeg ikke kan give ham. Jeg har ikke penge til det her. Vi bliver nødt til lige at vente. Altså, nu har vi gjort klar til, at vi kan få en restocker, men vi har ikke råd til det. Så vi har leje, der skal betales i dag. Og den der regning skal betales i morgen, den kan vi også lige så godt få ud af verden. Men alt det her, det sker jo. Alt imens, at vores hylder bare bliver mere og mere ribbet. Og jo mindre vi har på hylderne, jo mindre penge laver vi også, fordi flere skuffede kunder går ud af butikken. Vi er endt i saksen her. Det er en rigtig lortig situation. Jeg har måske ekspandet lidt for hurtigt i forhold til, hvad butikken kunne holde til. Jeg tror, jeg ekspandet for hurtigt i forhold til, hvad butikken kunne holde til. Det var en fejl. Det er sgu lidt noget lort, det her. Fordi det er ikke mange penge, vi tjener lige nu. Så der er også en lejen her til i morgen. Den bliver vi også nødt til at betale. Og nu har jeg $10. Og det har jeg ikke engang, for jeg gætter på, at han ikke har fået løn endnu, ham her. Og det var hvad? $80 eller sådan noget. 80 eller 90. Jesus Christ. Og jo flere varer, de hiver ned fra hylden, jo færre penge kommer jeg til at tjene. Fordi der ikke er nok produkter. Det er noget rigtig lort, det her. Det er noget rigtig lort. Jeg har ikke engang råd til at bestille produkter. Og når en ny dag begynder i morgen, så kommer der også nye regninger. Jeg har så heldigvis betalt de to regninger, der skulle lande i morgen. Men den næste, den kommer om 2 dage. Så altså, det er lidt op ad bakke. Jeg skal virkelig, virkelig chill nu med at udvide. Nu skal jeg bare lige have styr på min butik. Jeg tror måske også, at jeg har været lidt hurtig til at lave til det her storage shit. Det tror jeg bare ikke, jeg har været klar til. Hvor tænder man lyset herinde? Nå, det gør man måske bare, hvis man tænder her. Ja, nice. Okay, Mr. Suit and Tie her.
Jeg synes, der er begyndt at komme flere forskellige modeller. Kan det passe? Jeg synes, der er nogle af dem her, jeg ikke har set før. Måske i takt med, at vi har fået udvidet butikken eller et eller andet. Eller fået storage. Jeg ved ikke, hvad, hvordan spillet sådan lige... Dem her har jeg altså ikke set før, tror jeg. Som om de har fået mere tøj på, hvilket også er lidt irriterende. Ej, okay, så kom hun så. Jeg kunne heller ikke lige forstå det. Okay, prøv at høre, nu har vi $200. Og jeg begynder sådan ikke at være lige så pessimistisk. For det kan vi godt fylde sådan rimeligt op med. Ikke meget, men vi kan godt fylde lidt op for $200. Så måske, altså, det er sådan, okay. Hvad er det vigtigste? Jamen, det er jo sgu lidt af det hele. Det er lidt af det hele, vi mangler. Det er lidt af det hele. Jeg tror, når vi lukker i dag, så skal vi lige bruge en 10 minutters penge på, og lige prøve at se, om vi kan få styr på alle de produkter her, inden vi åbner. Prøv at se, om vi kan få så mange produkter på hylderne som muligt. Ham der har jeg heller ikke set før. Damn. Ja, vi skal lige bruge nogle penge på at få styr på de her produkter, når butikken lukker der klokken 9. Når tiden den alligevel går i stå, så er klokken bare 9, indtil man skipper, eller indtil man siger finish day. Der røg de sidste chokidiller produkter. Okay, så vi blev virkelig level 15. Vi er faktisk level 15,5 nu. Okay. Så prøv lige at se mine hylder nu. Ej, nej. Det synes som om jeg nærmest lige har flyttet ind her. Ej, køledisken er også bare ribbet. Men, jeg tror faktisk også, vi når godt over de $400, inden dagen den går på held. Og det burde vi altså også kunne shoppe rimelig solidt for. Og så ryger vi ned på $0 igen, men så har vi en rigtig solid butik. Eller jeg ved ikke, om vi kan fylde det. Jeg tror faktisk ikke, vi kan fylde det hele op. Men vi kan fylde meget op. Vi kan fylde meget op. Og så tror jeg altså, det nok skal gå. Det er i hvert fald mit håb. Ja, nu er klokken 7:30. Men prøv at se, det er også nogle lille beløber. Okay, hende der, hun har sådan rimelig mange produkter. Han scanner dem altså ikke så hurtigt, som jeg gør. Det er så også fair nok, når man får ham til det. I hvert fald 450 skulle vi altså gerne ind på her. Hun køber meget, hende der. Men igen, kun $27. Det er nogle lille produkter. Men vi har selvfølgelig heller ikke mere det der mælk. Har vi overhovedet mere kaffe? Ja, det har vi stadigvæk. Hvor meget køber han for? 19. Heller ikke meget. Men det er også fordi, han kunne heller ikke finde alle de produkter, han gerne ville have. Han køber kun et produkt om der. Det bliver rent faktisk slået ind på skærmen her, kan man se. Det er faktisk en fed detalje. Nu er klokken 8:45. Ja, han ville endda have købt et dyr mælk. Det kunne han heller ikke finde. Der kommer firepin her. Og nu bliver klokken 9. Nu er klokken 9, og så tror jeg ikke, der kommer flere kunder ind i butikken. Jeg tror kun, at det er dem, der er herinde, der kan blive her. Jeg tror ikke, der kommer flere. Hun kunne ikke finde sodavand. Nej, han kommer sgu lige ind her efter lukketid. Jeg kunne selvfølgelig også vælge at flippe skiltet og sige closed. Men de er meget, meget velkomne. Jeg tror faktisk godt, vi kan snige os op på 500 her. Der er 3 kunder tilbage, inklusive de her twins her. Kom så. Ja, 481 med 2 kunder tilbage. De skal bare have et snit på lige omkring $9. Åh, han købte ikke ret meget. $8.50. Det er næsten et snit på 9. Hun køber kun 2 salt. Ej, okay. 494,96. Men der kommer et sidste kunde. Out of nowhere. Ja tak. Køb noget juice. Ja tak, køb noget mere. Ja tak. Ja tak, den er hjemme. Vi kommer til at have $500 at købe ind for. Men mindre, jeg ved ikke, hvornår hans løn bliver trukket. Ham der døden der. Det er godkendt. God mængde produkter, vi får her. Total 16, står det på kassen. 16,6. 511,56. Vi har altså lige en 0,5 lamp at handle ind for her. Jeg tror godt, vi kan få de her hylder til at se rimelig anstændige ud. Jeg ved ikke, om køledisken også kan komme med. Men jeg synes faktisk, at vi skal lave en total makeover. Hvor jeg synes faktisk, vi skal begynde næste episode på en total makeover, hvor vi får arrangeret produkterne korrekt, så de ikke sådan står, for eksempel salt der, så er der te her og te der. Jeg kan ikke lide det. Jeg synes, vi skal lave en total makeover. Måske endda fjerne alle gule sedler, og så bygge butikken op forfra.
Det kunne jeg faktisk godt finde på. Skal vi gøre det næste afsnit? Bare sådan fjerne alle gule sedler her. Og bygge butikken op forfra. Jeg skal selvfølgelig have nogle kasser og have de der produkter i først. Dem kan jeg jo ikke fjerne. Ja. Jeg har virkelig lyst til at bygge butikken om. Altså få mere orden i det. Måske også stille tingene, så de matcher mere. For eksempel kaffe og te lige ved siden af hinanden. Måske også sammen med salt. Pastaen sammen med olien. Den slags ting. Ja. Men jeg tror nok, vi skal klare den. Jeg er glad for, at vi fik fyret vores storage medarbejder her, fordi det fungerer ikke. Men jeg tror faktisk nok, at vi skal klare den. Ladies and gentlemen, like videoen. Vi ses i den næste episode.